Så skal vi lige lave en video over, hvordan vi binder et tørklæde. Vi skal til konfirmation i dag, og hvad gør man så? Jeg har det her tørklæde, som jeg først lige folder. Ikke helt midt på, for så kan det ikke nå om i nakken, men lidt. Så svinger vi det op på hovedet til kanten. Så bag, der krydser vi. Så snurrer vi siderne. Binder vi det om i siden. En knude. En knude mere. Så tager vi den ene, som vi simpelthen bare svinger rundt om knuden og skubber ind under, så den sidder fast. Så tager vi den anden. Den tager vi også rundt om. Og ind under. Så den sidder godt fast. Sådan, så kan man lige folde lidt, fordi det her tørklæde har sådan nogle sorte kanter. Kunne man godt folde, så de lige sidder. Og vupti! Det vigtigste er at have en underhue på indenunder, inden man starter med at binde tørklædet på, for så sidder tørklædet bedst fast. Og så skal I lige se min smukke fotograf. Se hvor sød! Tak fordi I så med.